Fiskepakken. Hvad er dine forventninger til i dag, Jan? De fanger en fisk. Hvor? Ja. Og så skal vi hygge os. Er det hårde folk, der er kommet? Ja, eliten står lige der. Er det eliten? Ja. Vi synes så lige over. Må vi lige klå nær et øjeblik? Ja, det er dem ikke mig, der er eliten. Jeg hører, de er eliten. Det er heller ikke mig. Hvorfor er I kommet her i dag? Jamen, jeg er blevet inviteret med. Jeg har ikke haft en fiskestang i hånden i 10 år, så det bliver hyggeligt at prøve det igen. Hvordan fanden kan du så være eliten? Jamen, og det er jo også derfor, jeg undrer mig lidt over. Så det er derfor, jeg kigger over på herren ved siden af, fordi jeg tror ikke, der var mig elite over mig. Men det kan heller ikke passe. Hvorfor skulle du være eliten? Jeg fisker lidt heroppe. Nej, det gør du. Ja, en lille smule. Så har vi lige fået fat i den gamle elite her, der er kommet her for at vinde præmier. Hvad er jeres forventninger til i dag? Ja, det er sgu da nummer 1. Det skulle da blive nummer 1. Der er ikke andre muligheder. Det håber vi sgu da. Vi skal bare have en hyggelig dag. Ja. Det er godt, Victor. Hvad så, Victor? Er du klar? Ja. Ja. Du skal ikke være så beskeden. Har I en favoritbø? Det er nok natursøen. Det er natursøen. Hvorfor er den bedst? Der er nok mest, i hvert fald for mig, der er mest hastig fluefisker i hvert fald. Okay. Skovsøen, den er nu også god. Vi siger tak. Godmorgen og velkommen alle sammen. Det er dejligt at se, der er jo så mange, der er jo kommet. I år har vi en anden sponsor med, end vi plejer. Vi har Kasper med fra stramline.dk, og han har sponsoreret nogle rigtig fede præmier til jer. Der er præmier totalt set over dagen for over 30.000, og halvdelen af jer har en præmie med, når I går hjem.
Når du har valgt det der, den lille fyr, den gennemløber der. Ja, Hvorfor har du valgt lige nok de farver der? jamen igen kontrastfarverne, det der sort og gul, det kan bare et eller andet altid kontrastfarver på, synes jeg ikke. Okay. Og så igen havde jeg lidt en formodning om, at de gik meget, meget dybt og meget langt ude, så det er næsten den bedste løsning for at komme derud til dem, ude i midten af søen. Okay. Så det er da også en 3 pæne store fisk. Ja, for søren. Den har taget nogle fine nogen. Ja. Tillykke med dem. Jeg har hørt andre, der er meget utilfredse. Og det er ikke jer, det er galt med. Er det været en 0-tur indtil videre? Ja, ikke en skid. Nu står lige nede foran dig til højre. Ja, han vil ikke nå. Det vil du ikke lege med. Det vejer 4,51 og 4,48 for nummer 2 og 4,08 for de to nummer 3. Okay. Tillykke med. Tak for det. Og du må